endnu en dag, og det betyder endnu en odds-video. Odds-video. B365-video. Sådan er det jo, når vi hygger lidt, ikke? Goddags. Vi har jo... husk nu, vi starter med 5.000, og vi har 1.200 plus her. Og så har vi altså... mange monies ude her og støde, ikke? Jeg har lige lavet en lille hygge firling. En lille hygge firling fik jeg lige hurtigt lavet. Det var bare lige sådan, du ved, ikke? Fik jeg lige lavet over video, fordi... første man gør, er, at man vågner der, man tæller den i computeren, og så går man lige ind og ser, hvem man er, ikke? Det er en lille hygge firling i dag. Kroatien sejr, Spanien sejr, Marokko sejr og Tyskland sejr. Den gik så meget i Tyskland. En sejr til de fire gutter her, og det er så 200 for og en samlet gevinst på 1.500. Så nu er det tid til, min firling går hjem. Altså hvis den her går hjem, så betyder det, at så skal vi ramme andre firlinger og 50-linger og så videre, ikke? Vi har masser af bets, vi har uregjort i halvlejren mellem Kroatien og Belgien, og så kan man se videoen i går, hvis man gerne vil se det hele. Spanien, Japan udgjorde første halvleg, det tror jeg ikke, det ved jeg ikke, om vi skal spille, fordi at Spanien, de er varme, ikke? Og de scorede vist også de første halvleg mod Tyskland, var det ikke det? Det tror jeg, de gjorde. Det er rimelig sikker på, at de gjorde Spanien. Lad os lige gå tilbage her. Jeg ved ikke, hvornår det var der. Det var anden halvleg. Okay, men det var så også Tyskland. Jeg tænker, at der spiller jeg ikke på i første halvleg. Det kan godt være, at det er svært at score første halvleg. Det er svært at score første halvleg ved VM. Fordi holdene er virkelig klar, og de giver alt, vi har første halvleg, og så anden halvleg. Falder man sammen, det giver mening, ikke? Spanien. Det er så fristende at så bare sige, hvad det er. Altså så bare sige 6.200 på Spanien på en spansk sejr her. Det er jo en gave jo. Altså, det er en gave, ikke? Så ja, det er så fristende. Så spørgsmålet, Tyskland og Costa Rica bliver nok heller ikke 0-0 på pausen. Det tror jeg i hvert fald ikke, det gør. Skal vi lave den med pausen? Den må da være, det må være meget grinere at lave på pausen. Skal vi lave den med pausen? Skal vi lave en lille frækret på den? Ja, lad os gøre det. Fuck it. Lad os bare gøre det. Lad os bare... Tyskland Costa Rica pause. Det kan godt blive 0-0. Det kan det godt. Det Costa Rica, ja, det kan det godt. Den tager vi 200 på. Fuck it, mand. Vi skal fucking hygge. Så vi har 0-0 pause i alle kampe i dag. Undtagen Spanien. Fuck det. Vi hygger. Fuck. Altså, betting, det handler ikke om at vinde. Det handler om at hygge. Og det kan godt, det lyder dumt. Men for mig er det her hygge. 6.000 er selvfølgelig mange penge. Men jeg kan ikke rigtig tage seriøst. Forstår du, mener? Jeg kan ikke, penge for mig, det hvis man har penge til sine regninger, man har penge til familie, man har penge til hvis man har penge til det hele, jamen, så er for penge for mig, så er det bare hygge, du ved. Når vi skal bare hygge, du ved også derfor så konen så kommer hun, så siger til konen, nå, men vil du gerne have 5.000, så siger hun, ja, det vil jeg gerne, ikke? Og så overfører hun lige på min mobil, du ved, ikke? Så det er sådan lidt, når så tager hun 5.000, jeg kan ikke mærke det, du ved, vel? Så det er sådan, Det er bare hygge for mig der. Det er sådan, man beder her, men man hygger. Så hvis jeg taber, så betyder det ikke noget. Det er jo lækkert jo, at det ikke betyder. Det er sådan, det skal være. Man skal ikke bede, hvis man er broke, du ved. Så gør det rigtig ondt, du ved. Jeg gik all in i går på Dublin mellem Argentina og Mexico. Jamen, hvis jeg taber, så betyder det ikke noget. Det er sådan, vi beder, ikke? Og jeg tænker, vi kun beder her under VM. Jeg tænker, vi stopper, når VM er færdige. Men det kan godt være, hvis... Grøntsund siger 20.000, så kan det godt være, at vi er verdens bedste til at odds, og det er så vores fuldtidsjob, det kan det godt være, ikke? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal spille på i dag. Vi har ligesom været oppe og støde, vi har ligesom været derinde. Jeg tænker, at det er tid til at ligesom vente til pausen, og så kommer der jo noget lækkert. Lad os sige, hvis Tyskland nu ikke fører pausen, så er det jo en stor muffe på Tyskland. Og hvis Spanien ikke fører pausen, så er det en stor muffe på Spanien, og så videre, du ved, ikke? Så videre, så der er altid noget, man kan spille på pausen. Det kan altid, vi gør det, og så lad os lige vente med i morgen til... Lad os lige vente til i morgen. I morgen har vi altså... lad mig være med det der. I morgen... der har vi... fredag morgen. Sydkorea, Portugal. Skal vi have den derovre på Sydkorea, Portugal første kamp? Okay. Det kan den så måtte finde ud af. Ja, i morgen har vi Sydkorea, Portugal, Ghana, Uruguay, Brasilien, Cameroon, Serbien, Schweiz. Det er altså en lækker dag. Og så har vi altså... så har vi Holland, USA også... Holland USA her. Altså, der kan vi så godt bedte med det samme. Holland USA, det er ordentligt, første ordentligt finale, og halvlejen, gutters, jeg siger til dig. Jeg fucking siger til dig. Altså, jeg siger til dig, den her, den er, altså, det kan selvfølgelig godt være, at den ikke går hjem, men sådan er det. Jeg lover dig for 0-0 pausen. Det er så,
Ja, men jeg siger bare 400 på den. Altså det næste 400 på den, Gunnars. Det gør jeg altså. Holland, pausen, første halvleg, Holland, USA, det bliver 0-0. Altså, det tror USA har spillet 0-0 alle kampe først her. Der bliver 0-0. Man kommer ud, og man finder, hvem man er, mindre der kommer genialitet. Ja, men så er det 0-0, ikke? Ja, det er den, ikke? Argentina, Australien, den kan også blive 0-0 pausen. Lad os lige se, hvad den egentlig giver. Okay, det venter vi lige med, ikke? Så ja, vi har masser af lækkerhed ude. Og i dag skal nok komme nogle spændende odds i pausen. Selv hvis der ikke kommer penge i pausen. Selv hvis der ikke kommer noget i pausen. Jamen, så har vi stadig fornuftigt, ikke? Vi har udgjort i dag pausen mellem Tyskland og Costa Rica. Den kunne være varm og ramme, ikke? Og så har vi firlingen i dag. Kroatien, Spanien, Tyskland, Marokko. Der håber jeg rammer, men dem må vi se, ikke? Så har vi Belgien, Kroatien, 0-0 pausen. Den kan godt støde. Så har vi 525 på spansk sejr over Japan. Så har vi 0-0 pausen mellem Canada og Marokko. Så har vi en lille sejr, ellers har vi udgået på Ghana Uruguay til i morgen. Der var lidt trykket på knappen, der vi skal have lidt betje. Så har vi Portugal sejr i morgen også, den er der. Og så har vi endnu 300 kroner på Jæb, endnu 300 kroner på Spanien. Og så har vi Kroatien sejr over Belgien også. Og så har vi Marokko sejr over Canada. Så vi har det lidt lækkert, vi har det lækkert ude. Vi har lidt ude at svømme, vi har en... Ja, nu gider jeg ikke regne ud, hvor meget det er. Vi har en 2.000-agtig ude at lege. Det er måske 3.000, skal vi regne ud. 6.000-8.000. Det var 2.000 der. Det er, ja, det er 3.000. Vi har 3.000 nu. 3.000 nu. Vi har 3.000 ude at svømme. Og må ikke, vi rammer noget af det. Stille og roligt. Ja, ikke? Vi har 3.000 ude at svømme. Endnu en lækker dag på kanalen. Og lad os se, hvad det støder. Vi har masser, vi kan lege med nu. Du ved. Vi har masser, vi kan lege med nu. Der kommer noget ind, jeg rammer nogle af de her bets her. Det ved, altså, det har da godt været at tabe alle bets. Men så skal solen og månen fandme stå uheldigt. Ikke? Så skal det altså være blodmåne, samtidig med, at det er skudår, samtidig med, at Jesus kommer tilbage. Og det er sådan noget helt sygt, der skal komme. Det er helt sygt, samtidig med, at aliens bliver confirmed på jorden og så videre. Samtidig med, at vi finder ud af, at jamen, der er parallelt univers, hvor Obama er stadig præsident, ikke? Og Trump er født som kvinde. Det niveau, vi skal være på, ikke? Hvis at der ikke er noget, der skal gå hjem. Ikke? Så ja, lad os se, hvad der sker. Endnu lækker dag. Vi har 3.000 ude at svømme i dag, og så til næste dag også. Og vi hygger med det, og som sagt, altså, hvis vi er færdige, og vi har lidt profit, lad os sige den op på 10.000, når vi er med, er færdig, jamen, så kan det godt være, at vi fortsætter lige med Premier League, det Champions League, det kan da godt være. Så kan vi også spille lidt på La Liga, det kan vi da også spille lidt på CA. Der er masser af muligheder, at man en pumper i blodet, ikke? Men ja, vi beder her nu, fordi vi kan, og fordi det ikke har nogen indflydelse på livet. Vel? Jeg har rigeligt med penge på kontoen. Så mange har jeg heller ikke, det er ikke, fordi jeg svømmer, så mange penge har jeg ikke, du ved. Vel? Konen har masser af penge på kontoen, der er ro på det, du ved, ikke? Der er ro på det, boligen koster 2 millioner, det er en ejerbolig, der er ro på sagerne, uden at jeg har mange penge. Det er dem, der ser den her video, der er en stor chance for, at I har mange flere penge i på konto, end jeg har. Ikke? Det er der, ikke? Der er også nogen, der ikke har, men der er, altså, hvis bare du har et normalt job, altså hvis du arbejder i Netto, de sidste 10 år, så har du flere penge på konto, mig. Altså, der er, ikke? Men, igen, kun bet, hvis du har råd, og du hygger med det. Det skal være en hobby. Det skal være en hobby, ikke? Og så lad være med at gå ind i fucking slots og blackjack og så videre. Skal vi spille slots? Hvor slots? Er det slots det her? Hvad er det her? Spin O'Reilly? Okay, det gør vi. Vi holder os til det her. Også det lækker, fordi du trykker bare, og så laver du noget andet, du ved, ikke? Så får man ikke lyst til at lave mere. Vi har 3.000 ude at svømme. Lad os fucking hygge på drengen. Endnu en varm dag til VM, og der kommer altså lidt lækkert i dag, jo, ikke? Der er lidt hyggebets og så videre. De får også fine visninger af dem her, jo, ikke? Så det vil også være lidt ærgerligt at stoppe bettingen. Der er kommet nogle gode visninger på kanalen, og når man laver YouTube, så kan man godt lide, at få lidt visninger, få lidt nye subs, sådan. Det kan man godt lide. Det er sgu da lækkert. Det er da fedt, du ved, ikke? Så ja, vi kører den, går der 3.000 ud i dag, og så lad os snakke fri i pausen eller et eller andet, ikke?
tænker, i dag, der skal jeg have Just Eat, og så skal jeg ind og fylde 1000 af på Nemlig. Jeg skal fucking købe noget drik. Du fatter det, jeg har kun postvand lige nu, det er lort, jo. Du ved, ikke? Så jeg tænker, jeg rammer Just Eat dag, og så Nemlig også for en tusse. For lige at hygge lidt, jeg skal fucking have noget, ikke? Præcis, Bukkening, Gunners. Fortsat god dag. Bukkening, jeg overvejede, som sagt, at lave en julekalender. Jeg snakkede lidt med OG om, at vi skulle lave en julekalender, hvor vi kørte dit skrab julekalender. Og så købe 24 af dem skrab julekalender. 24 skrab julekalender koster 50 af stykket, ikke? Så det koster 1.200, og 1.200 er små openge for, hvad vi er bedre for, ikke? Men jeg, altså, nu har vi VM, og nu har vi Otje i stedet for, så jeg tror ikke, jeg gør det, men det kunne være meget sjovt lige at sidde og skrabe sådan der, du ved. Men på den anden side, hvis jeg vinder 10.000 på den, så eller jeg vinder en million på den, så har jeg nok heller ikke lyst til at vise, at jeg har vundet en million, der ved, vel? Så ja, vi holder os til det her. Det er jo, der er flere penge i det her, ikke? Og altså odds, altså, hvis du er god nok, så vinder du botter jo. Det er jo sådan, det er jo, medmindre der sker noget helt sygt. Og nogen, der er meget bedre til at bette mig, og de bedter på hjørnespark, de bedter på alle mulige lort, ikke? Jeg bedter på 0-0 pausen, og så sejr bedter jeg på. Det er ligesom det, jeg gør. Og det kan godt være, der er mere værdi i alt muligt andet osv. Men det er jo så den type, man er, du ved. Det her, det er det, som jeg føler for. Det er det her, jeg føler er varmt, du ved. Så kan andre gøre, hvad fuck de vil, ikke? Men det er det her, som jeg ved. Jeg ved, at hvis jeg bare lige fokuserer lidt, så ved jeg, at der er en god chance for lidt profit, ikke? Altså, hvis du beder, så der er god chance for profit, hvis du ligesom sætter dig ind i tingene, eller ligesom, du ved noget om fodbold, ikke? Og man så lader være med, ligesom jeg gjorde den anden dag, hvis jeg taber meget på Danmark, så lader være med, og så skal man ikke gå all in i 2.600 på Mexico, Argentina, dobbelt. Det skal vi jo ikke gøre. Det er det, vi skal prøve at lade være med nu, ikke? Derfor så beder vi lidt. Derfor så er det meget godt at have lidt meget på grønzonen, så man, du kan bette lidt ud, og så okay, lad os sige, man taber på noget, og så får man stadig 700 ind for den der Spanien, okay, nå, får man stadig 500 ind for den der, ikke, nå, så får du stadig 400-500 ind på den her, ikke, og 400 på den her, og lad os sige Kroatien, og så får du 500 ind på den der, så du har spredt det lidt ud, ikke, og så prøv kun at køre singler, og så får vi lidt gang i det her firlinge hygge. Nu lavede jeg firlinge og syvlinge, som gik galt. Jeg vil gerne lige prøve at ramme en firling. Det var også passionen kommer fra. Det var da jeg var gik på efterskole. Der var vi nede i kiosken hver dag. Det var bare sådan, vi var så brugt, og fattede det ikke. Der var sådan noget, og finde nogle flasker nede med 20 kroner flasker, 28 kroner, og vi så spillede 12 i timerne, og over i husene, så, og i hytterne, så var og spillede 12, for man lige 50 kroner, hvis man nede også, du ved, direkte, ikke? Det var i Assens, ikke? Og så tog vi bussen ind til Odense, der var travbanen, vi havde en Bornholmer med, han arbejdede på travbanen over i på Bornholm, ikke? Og han var varm, han kom, så vandt han lige 10.000, kom lige over stødet, ikke? Jeg tabte 2.000 travbanen af, ikke? Hvad fuck jeg lavede, jeg rendte bare rundt, du ved, ikke? Så, men det er lækkert, ikke? Vi snakkes ved. Sådan ser dagens program ud. Vi har 3.000 ud at svømme. Lad os se, når dagen er om, om der ikke kommer lidt profit. Jeg tror på en profitdag i dag. Nu har vi haft to profitdage. Den ene dag 600, den anden dag 3.000 profit. Næsten 3.000, ikke? Jeg tror på profit igen i dag. Hver dag er en profitdag her på kanalen. Vi snakkes ved senere. Hej.